see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. Historien om grønkål og ulven. Her har du en kuffert med mad, du skal bringe ud til bedstemor. Pas på ulven. Farvel. Kan nok vide, hvad de står og tænker på. Jeg må hellere undersøge det. Jeg skal lige ned herfra. Nej, med ben. Lalalala. Hvor har jeg chancen? Det er dommerhund. Jeg må mere. Lalalala. Det var dejligt. Bedste. Senere samme dag kom Grønkål forbi med maden til bedstemor. Det var godt nok hårdt. Nu er jeg endelig fremme ved bedstemors hus. Bedstemor, her er din mad. Jeg vil ikke have maden. Jeg vil kun have dig. Hvad? Du må ikke spise mig. Det er jeg ligeglad med. Samme dag fik bedste besøg af gartneren, som skulle klippe hendes buske. Jeg tror, jeg starter med at klippe buskene. Nej, jeg må hellere gå ind til Bøske. For at se, hvordan hun har det. Det skulle jeg ikke bedste til ulven. Det er grønkåler. Bedste nede i ulvens mave. Lad os gå ud og fejre det alle sammen. Ja! Hvem vil være med til en omgang hovedbold? Ja! Nej, det gider jeg altså ikke. Det går ondt i mit hoved. Hold da bare din kæft. Nej. Slut!